Hello everybody. Okay, så I ved, jeg flytter over til Las Palmas. Og ja, det her det er faktisk lige den første video, der kommer ud på det her YouTube, som jeg har tænkt mig at lave. Så hey friends. Jeg er så glad for, at I gerne vil se det her. Det var sådan jeres idé jo, så. Okay, så den her video, det bliver bare lige sådan en video, hvor jeg sådan lige viser sådan, jeg har lige holdt sådan en afskedsfest for min sådan familie og sådan aller tætteste venner. Ja, og sådan, det var også sådan en, jeg har afsluttet folkeskolen-agtig fest. Så der har jeg fået nogle gaver, og så har jeg fået nogle gaver, fordi vi rejser os. Ja. Og så har jeg så også købt sådan noget badetøj og noget ekstra sommertøj og sådan noget til Las Palmas, så det tænker jeg også bare lige kan vise i den her video. Ja, så der er lidt sager, men jeg vil simpelthen ikke lige sådan, jeg har ikke helt styr på alt det der tøj, jeg har købt og sådan noget, fordi det ligger lidt rundt omkring, og noget af det har jeg brugt og sådan noget. Og ja, men jeg har taget noget af det, som jeg ved, jeg har købt til Spanien. Så lad os da egentlig bare lige gå i gang. Men først så tager jeg så lige hurtigt den her af, fordi shit, det var. Okay, jeg ændrede så de vinkel, for det var lidt en dårlig vinkel, det der. Ja, så don't mind. Men jeg tænker også med at vise de ting, jeg fik til afskedsfesten, eller hvad man nu skal kalde den. Okay, så er min søde kæreste, der gav lidt sådan alt muligt. Sådan lidt random noget, men det var meget hyggeligt. Jeg fik sådan nogle, hvad hedder det her? Toothpicks, hvad hedder det? Tandstikker. Ja, og så fik jeg en solcreme, fordi det bruger jeg åbenbart ikke nok. Det gør jeg ikke. Men ja, så jeg fik en solcreme. Sådan en ansigtsserum. Det er sådan faktisk 50. Så det er ret nice. Okay, og så resten af posen her er simpelthen bare fyldt med, altså, lots of candy. Ja, så det er pænt nice. Så fik bare min mor selvfølgelig også en masse blomster. Ja, min mor fik også et par ting. Men vi fik også en masse blomster, og så fordi at vejret jo simpelthen ikke er, altså, lige til blomster, der er jo sådan 35 grader udenfor. Ikke lige nu. Så har det regnet rigtig meget af. Men der var 35 grader sådan, i den weekend, hvor vi holdt det her. Så fik vi altså nogle falske blomster, fordi at de kunne holde, og det er faktisk, altså de er ret cute. Kan vi lige faktisk take a moment, de er faktisk ret seje. What the hell? Fik vi også lige sådan en hårklem her, eller 2. Ja, en hver, så det var ret cute. Udover det, så fik vi også hende, som vi har fået af, sådan laver sådan keramik og sådan noget, så hun havde lavet en ting til os der. Så ja, det kan jeg jo vise, men jeg fik lige sådan den her virkelig cute pose, der var virkelig sødt. Ja, okay, så jeg fik den her sådan lille hjerteskål ting til smykker, og den tænker jeg, den her skulle da fucking cute, den tager jeg da med, så jeg kan mine smykker af. Og så fik jeg sådan et lommehjerte, som jeg kan tale om. Så det er også rigtig cute, føler jeg. Sådan, så kan man lige sådan sidde lidt med den. Ja, ej. Det er i hvert fald virkelig nuttet. Okay. Yes. Min bedste veninde fik mig og min mor den her sådan goodie bag med alt muligt. Sådan fucking cute i. Og for at være helt ærlig, så har jeg ventet sådan med at åbne den til, at jeg skulle lave den her video. Så sådan der, jeg har ikke rigtig 100% tænkt, hvad der er i, men det tænker jeg lige, vi kan gøre sammen. Ja. Så mig og min mor, vi fik, eller ja, det er nok min, en sådan lipbalm med solfaktor i også. Altså min kæreste og venner passer rigtig godt på mig med det her solfaktor, de giver mig. For hun har nemlig også givet os en sun cream stick, eller sådan, ja, men skal lige, jeg åbner lige hurtigt. En solcreme med noget farve eller sådan, men det er sygt cute. What the hell? Ja, så noget solcreme fra hende også. Sygt cute. Okay, så har jeg simpelthen også fået den her bamse. Den er fucking cute. Og det synes jeg er sygt sødt, fordi så kan jeg sådan have den med sådan til Spanien, og så sådan kan jeg sådan tænke på hende og sådan noget, og det var så cute. Okay, så fik vi også de her 2 sådan hårklemmer, og de er low-key sygt cute, faktisk. Jeg tænker, at det er en til os hver, men jeg skulle gøre, hvad jeg tager dem begge 2. Fordi de gør noget nuttet. Og man kan forestille jer lige sådan, man kunne tage sådan, den begge 2 i på en gang. Sådan. What? Ej, men de er sygt cute, dem er jeg også så glad for, at det var min mor, der sagde. Så kender hun også simpelthen så godt, så hun kender også vores yndlingssnacks. Så vi har simpelthen fået sådan Pepsi Max her hver. Og ja, vi har aftalt sådan alle de her snacks og sådan noget, gemmer vi til turen. For det var en ret lang tur derned.
så har vi en hel masse snacks, og det er altså ret nice. Okay, vi har også været fået sådan nogle her blæser. Nu har jeg haft den her oppe før, jeg venter lige med at åbne den her, men jeg kan lige hurtigt prøve at vise den. Ja, så man sådan klikker den lige sådan her op, og så er det sådan en, man kan trykke den her på. Den er faktisk rigtig god. Det ved jeg ikke, om jeg kan fornemme i mit hår. Ja, jeg synes, det er sygt cute. Og sådan, det er virkelig sådan en god tanke, sådan der, fordi det er fucking varmt dernede. Så fik vi også en hel masse andre snacks, der viser lige hurtigt. Okay, så vi fik tørret ananas, tørret mango og de her sådan chocolate covered strawberries. Yes. Og så fik vi nogle Kinder Maxi og de her choco buns. Yes. Og så fik vi den her pose med det her sådan alt muligt blandet godt i. Så fik vi de her to sådan mini Pringles. Det her, det er seriøst, altså mine favorite Pringles. Jeg spiste dem tidligere. Jeg havde sådan en til pakke af dem her. Men sådan, jeg elsker faktisk Pringles. Jeg synes, de er fucking gode. Jeg har dåser af dem her over det hele på mit værelse. Så der kan nogen være rigtig godt igen. Okay, så fik vi også lige noget te. Ja, så den ene, det er sådan mango ananas, og den anden er lime mint. Det er faktisk low-key sygt lækkert. Sådan en smag, jeg aldrig ville købe selv, men det lyder sygt lækkert. Og den tager vi helt sikkert også med ned til Spanien, så vi kan lave noget te dernede. Okay, så har vi også fået sådan her iste-pulver. What? Så det er sådan noget pulver, ja, sjovt nok, som man putter i vandet. Og så får vi det her iste, så vi har fået en med peach og en med lemon. Og sådan Lipton, det er low-key en af mine yndlingsiste. Min yndlingsiste, det er den fra Rema 1000, den tager sådan noget. Den er fucking god, så jeg drikker den hele tiden. Men de her, de er også rigtig gode. Lipton, den kører jeg altid, når jeg er på ferie, så det er faktisk lidt sjovt. Så fik vi nogle vatrundeller. Jeg bruger altid de her vatrundeller, min mor bruger altid de her, så det er perfekt. Så var der lige en til hver. Og der var også lidt et par ansigtsmasker, som jeg tænker, vi skal have med op i flyet. Det kunne da være meget sjovt, lige at have dem på flyet. Og vi fik også de her sådan duftlys fra, det ved jeg ikke, men de er i hvert fald rigtig cute. Lad os lige take the smell test. Den her, den dufter af sådan noget vanilla. Shit, den dufter sådan lidt af sådan vasketøj også, men den dufter rigtig godt. Og det her, det er Lily of the Belly. Den dufter sgu også meget godt. Og til sidst her har vi lavet en eller anden blomst. Ja, den dufter sgu også meget godt. Altså det er faktisk, jeg synes det dufter skal være lidt scary, men de her, de dufter rigtig godt. I kan lige hurtigt få lov til at se her. Botanical Garden. Ja, jeg ved ikke, hvor de er fra. De er fra H&M Home, så dem kan jeg godt købe, de er rigtig gode. Og så fik vi altså også det her mega søde lange brev. Ja, så det er virkelig cute, og jeg er så taknemmelig. Okay, så jeg har fået den her sådan ring, som kan sådan dreje rundt med sådan nogle diamanter på. Den fik jeg til den dag, jeg skulle til min sidste eksamen. Ja, så den er sygt glad for, den er simpelthen så cute. Don't mind, hvor meget mine negle er groet ud. Det er simpelthen ikke sjovt at kigge på. Ja. Og så også af min mor, der fik jeg nogle sådan charms til mit Pandora-armbånd. Så jeg fik den her sådan jordklode for ligesom at vise sådan, du ved, vi skal ud og rejse-agtigt. Og jeg fik det her sådan familieslægtstræ-agtigt. Og den her, hvor der står family på. Ja. Så det er sygt cute. Og i dag var jeg også lige ude og købe sådan et klemmevedhæng. Det her, det er simpelthen så cute med sådan nogle diamanter på og sådan noget. Det er meget sødt. Okay, ja, og så fik jeg en til ting af min mor, der var fra Månesten. Det var en ankelkæde. Ja, lige nu er den sådan inde i posen, men den er sådan nogle gennemsigtige perler, og så er der sådan en ja, seashell-agtig på. Det er sygt cute. Okay, ja, så det er jeg også så glad for. Ja, min mor og morfar, der fik jeg den her clutch. Ja, den er sygt cute. Den er fra Sujava. Ja, og den er jeg virkelig glad for, at jeg allerede brugt den ret mange gange. Udover det, så fik jeg den her powerbank, og det er jo også pisse smart, fordi at det er jo virkelig sådan en ferie-essential, føler jeg, og sådan, nu skal jeg da godt nok bo dernede. Men det er jo altid godt, hvis man skal til storbyen, eller jeg ved, sådan på stranden eller noget, så er det rigtig godt at have en powerbank med. Og så fik jeg også af min mor fra et lille sommeroutfit. De gav mig virkelig sådan all the essentials. Ja, så det er jeg virkelig glad for. Jeg fik de her shorts, ja, med sådan noget sådan broderet-agtigt noget her. Ja, sygt cute. Så fik jeg en rød tanktop, ja, fordi sådan, det ved jeg ikke, den var i hvert fald rigtig cute og meget sommeragtig. Jeg fik også en ny drikkedunk fra Planetlusa, som jo også er en essential. Yes, men den ligger ude i min taske,
Og den glemte jeg simpelthen hen, så yes. Så nu går vi videre til de ting, som jeg ligesom sådan har købt, fordi at det er noget, jeg skal have med. Ja, så jeg har lige købt 2 nye bikinier. Jeg har allerede smidt den ene væk. Jeg tror, jeg har smidt den til vask, så det kan jeg desværre ikke vise. Men jeg har købt en anden også, og det er den her fra Bæk Søndergaard. I har nok alle sammen godt set den før, tænker jeg. Men det er i hvert fald et very cute set. Så har jeg købt nogle flere ting, som jeg nok aldrig vil bruge hjemme i Danmark, men jeg tænkte, de kunne være meget cute at have med til Spanien. Så jeg har købt den her nederdel, der er sådan lidt brun, sådan lyserød-rød-agtig, sådan en masse sådan cute farver. Ja, og så den har sådan indbygget shorts i, så det er jo også pisse smart. Så købte jeg sådan nogle meget luftige bukser. Jeg kan jo prøve at vise dem her. De ser sådan her ud. De er meget sådan store, meget luftige, og så sidder de sådan stramt nede i, ja, sådan nede om anklen. Så det er sådan nogle, der er sådan lidt sådan ballonagtige. De er meget cute, og jeg tænkte, det ville være søde med sådan en bikini, når der var. Så købte jeg også nogle toppe. Jeg købte den her t-shirt, hvor der står sådan seaside lover, for jeg tænkte, det skulle meget sjovt. Og så har jeg købt en body også, som jeg også godt kunne finde på at bruge herhjemme. Men igen, jeg tænkte også, den var meget Spanien-agtig. Den er blå. Det er måske lidt svært at se på kamera. Ja, med sådan en rød kant her. Det synes jeg bare er så cute. Og jeg tænkte, den kunne være rigtig sød med bare nogle shorts. Og igen, en til top, som jeg sagtens kunne finde på at bruge herhjemme. Men ja, jeg har ikke brugt den endnu. Og jeg tænker, den bliver rigtig, rigtig flot, når man bliver brun. Den der sådan her ud. Jeg gør altså lige sådan her. Upti. Og så sidder den ligesom, ja, sådan her. Og ja, så er resten jo bare sådan her. Den er altså også helt vildt cute. Ja, så det var lige sådan det tøj, jeg lige kunne finde rundt omkring. Jeg tænker, at jeg var i Frederiksberg i dag, og der købte jeg også nogle små ting, nogle sommerting og sådan noget, så jeg tænker, at dem skal I da også lige have lov at se. Okay, så jeg tænkte, hvis nu vejret er dårligt her i Danmark den dag, vi rejser, og ja, hvis der er dårligt vejr dernede på et tidspunkt, eller man om natten lige skal ned og handle, fordi det gør man jo hver nat, så købte jeg altså lige nogle joggingbukser her. Ja, what? Nå, de er bare sådan blå, og ja, det er bare joggingbukser, så der er ikke så meget der at vise, men de er sgu meget cute. Så købte jeg sådan en virkelig nuttet sommertop, den for jeg skulle også lige se her. Det er sådan en, der sidder sådan stramt nede i maven og har sådan løse arme. Jeg er pænt sikker på, at det er en angel tee, men det må jeg ikke lige hænge mig op på. Den er simpelthen cute, og jeg er lidt i min polka dot era her lige ved siden, så købte jeg også lige en t-shirt. Jeg tog den på og følte mig lidt som en hiphopper, men det skal der også være plads til. Det er sådan en militær tee, hvor der står 89. Yes, den var virkelig cute til de her jeans, jeg havde på i dag, så jeg tænkte, den må da også bare ejes. Og den sidste ting, jeg købte, det var simpelthen et par shorts, som ligner lidt denim shorts, men hverken føles eller sådan er lige så varme som denim shorts. De er fucking nice. Det er sådan nogle Bermuda shorts, faktisk. De er, ja, eller det er jorts. De går ned over knæet, og ja, jeg tænker bare, at de er sygt cute, og jeg er sådan, de er virkelig rare. Altså, de er meget bløde. I skulle næsten kunne mærke den. Den føles som en lille form. Ja, det var nok min video. Min første video. Jeg tror også, den blev lidt længere, end hvad jeg lige havde regnet med, den ville. I må lige sige til, hvis jeg har nogle videoidéer, fordi jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal lave. Sådan noget sådan Pack With Me og sådan en house tour og sådan noget, når jeg er dernede. Det kunne også være, at man skulle lave en Q&A, det ved jeg ikke. I må sige, hvad jeres idéer er. Jeg ved ikke, om I kan skrive en kommentar. Hvis I har det, skriv en kommentar, eller så send mig en private message. Vi ses!